Mit navn er Walter. Jeg har mit enkeltmandsvirksomhed Kropsfokus, hvor jeg tilbyder forskellige slags behandlinger. Jeg har for nylig været på kursus ved Lars i videoredigering med telefon. Og et rigtig godt redskab. Mange små detaljer. Man bliver klogere og klogere, jo mere man nørder. Jeg er stadig i gang. Jeg har lige investeret i en grøn baggrund. Den skal lige stryges lidt, der er skygger. Men jeg tror, jeg er godt på vej, takket være Lars. De bedste anbefalinger herfra til Lars og hans virksomhed.